Der er netop faldet dom i Nordskov. Med den her dom, så kommer de sidste kunder til at trække sig. Tror du ikke, heller, at vi må se at få hævet det skilt dernede nu? Jeg skal bare have din underskrift her. Nu får du bare skrevet de papirer under. Måske vi slet ikke behøver at lukke firmaet. Vi skal da gøre noget ved det her indbrud. Vi kommer fra det samme sted. Fra lort. Vi er nødt til at tilgive hinanden. Vi har sgu ikke andre.